Please bare lad være fes. Oh my god, nu får jeg trynet endnu et kill. Okay. Det går fedt. Alle Tryns kills er på andre end mig. Nej, okay, han fik first blood på mig, men... Oh my god. Fucking Fettel. Fettel han... Det eneste han lavede, det er steal kills i top. Han har ikke lavet andet, han er en fucking faggot. Og nu bliver jeg bare one-shot af den Trynt her. What the fuck, han er foran nu. Fuck, jeg hader jungler, seriøst. De er aldrig til noget use. Kom så fucking old Norlej, det brugte du jo før på den retard fucking... Oh shit. Get wrecked. Get sniped. Det er Kobe. Det er Kobe. Please, det er alt der. Please, kan du ikke silence? Silence, not a fucking retard! Fettel, throw silence! Are you fucking retarded? Oh my fucking... Og det gjorde han bare ikke. Han lyver jo fucking meget. Fucking mongol. Men seriøst, fucking... Oh my god, den er elo. Jeg fatter ikke, hvordan man er så dårlig. Oh my god, what a play. Fuck. Oh my god, jeg klarede den der godt i toppen, og så har man bare en Fettel, der bare er sådan... ja, jeg er god jungler. Please Fettel, du har så lidt HP, du kommer til at blive one-shottet. Nice, det var faktisk ret godt. Kvitte, bum bum. Oh my god, det var fandme en god... Peace out. Wow. Fuck mig. No, han crittede, holy shit. Disrespect lidt herhen. Fuck. Okay. That disrespect though. And Mundo fed hard.